Håber, I alle sammen har haft en god sommerferie og nydt det. Vi har haft ekstremt travlt her i løbet af sommerferien. Solgt næsten 60.000 kvadratmeter grundareal. Der er blevet udlejet flere forskellige lejemål, store som små. Så det har været ekstremt spændende. Vi er i dag ude på Ankret. Og som I kan se, så er vi godt i gang med byggemodning herude. Og her står vi nede ved det første grundareal, som er solgt her. Aalborg Chokoladen, der ligger lige ved rundkørslen. Men som I kan se her rundt omkring mig, så er der kommet asfaltbelægning på hele området. I er klar til det her nye spændende efterår, da vi går i møde med flere nye projekter herude på området, hvor vi blandt andet skal have mulighed for at lave fjernkøling, der bliver mulighed for noget overskudsvarme. Hele området er blevet, og det er vi jo så selvfølgelig stolte af at sige, at det er blevet en del af det her Green Hub Danmark, hvor vi skal være med til at skubbe de her konventionelle måder at tænke på i forhold til, hvordan kan vi få bæredygtigheden skubbet ind i den måde, vi tænker afgiftsændringer og lægninger, hvordan de kører. Så det glæder vi os ekstremt meget til at være med til at skubbe på og se, hvordan de kan ændre sig i fremtiden. Så skal I være en del af området herude, så er I meget velkommen til at kontakte mig, Jeppe Faber, Port og Folkeborg. Vi snakkes ved.